Hej, det her er Generationen. Fuld forklaring af livet er langt, lykken er kort. Så mange bunder på mig, ligner jeg i Bundesligaen. Alt hvad hun vil er at ses med Kian og være rundt om Sivas. Hvis man ikke får kærlighed, har man ikke noget. Det første vi startede med på, på den her, det var noget klaver. Jeg satte mig og spillede noget klaver. Efter jeg havde siddet og spillet et stykke tid, så fandt jeg på det her tema, som lyder sådan her. Gerne have, at det skulle være sådan en rap-rap-sang, det her. Så jeg tænkte, at jeg skulle prøve at lave sådan nogle lidt old-school, støvede trommer. Så jeg fandt sådan et hi-hat-loop, som jeg klippede op. Så det lavede den her rytme. Og så har jeg lagt sådan noget vinylstøv ovenpå, for at få det til at lyde sådan lidt mere gammeldags. Det næste, jeg lavede, det var nogle rimelig simple trommer ovenpå det her hi-hat loop. Et kick, som er sådan lidt, det er sådan lidt støvet i lyden. Og så to forskellige lille trommer. Den her, den er også meget, den er meget hip-hop. Og sammen så lyder det sådan her. Det næste, jeg gjorde, det var, at jeg tog midi'en, det vil sige det, jeg har spillet ind på klaveret her, og så kopierede den og lagde den over på den her pad, synthesizer-lyd, som lyder sådan her. Og det hjælper ligesom med ligesom understøtte klaverets rolle og give lidt mere dybde, fordi der er faktisk ikke nogen bas på i de første 16 takter af verset her. Så der hjælper den der pad ligesom med at give lidt mere fylde til sangen, så det ikke bliver for toppet, som man plejer at kalde det, hvis der kun er elementer op i de høje frekvenser. Det næste, der så skete, det var, at jeg netop tilføjede en bas, fordi efterhånden som man kommer frem i sangen, så er det meget rart, at der kommer lidt mere fylde på. Og der lavede jeg en 808, der lyder sådan her. Klim ud det der støv. Så tilføjede jeg sådan et tamburin loop, som faktisk, jeg tror det var noget, jeg lavede sammen med en anden producer, der hedder Emil Falk, en gang, da vi var i sommerhus sammen. Så jeg tror, den ene er ham, der spiller tamburin, og den anden er en, jeg selv har spillet. Og de lyder sådan her. Og det hjælper bare til at give lidt ekstra bevægelse til trommerne. Så sammen der lyder det sådan her. Så tilføjer jeg sådan en transition, sådan et sweep, som bare er sådan en god måde at lave en overgang på. Det er meget sådan en resonant lyd, nogle høje frekvenser, der ligesom dykker nedad og fortæller øret, at man er på vej ind i et nyt stykke. Den lyder sådan der. Fortsætter det stykke i et stykke tid, og så kommer vi til det, der egentlig er omkvædet, I guess, på sangen. Det er sådan lidt svært at sige, om den egentlig har et omkvæd eller ej, men der breaker den ned, hvor jeg kun har klaveret, padden og 808-bassen, og så har jeg så tilføjet et knips, sådan, så vi ikke har den der helt tunge snare. Så er bare sådan en lille snap. Og så har jeg lagt tamburinen ind igen her i anden halvdel. Det lyder sådan her.
det var så det første beat på Livet er langt, lyngen er kort. Og det, der så skete her efter, det var, at jamen, egentlig da vi havde lavet det her beat, og Olli havde rappet over det, så havde vi ligesom lavet den sang færdig. Men da vi så var i gang med at lave pladen færdig og sådan noget, så fik Olli ideen om at lave et andet vers på et andet beat. Så da vi var på Hawaii, der pullede jeg det op igen og åbnede faktisk en ny session. Den kan jeg også lige få åbnet her. Og så lavede jeg ligesom det, der så er part 2 af beatet. Så jeg har sådan en lidt sjov måde at lave det på, ved at lave noget af det her, og så bouncer jeg det herover. Så det herover det er en Mac, og det her er en PC. Og så herover indspiller jeg alle vokaler og alle instrumenter osv. Og nogle gange, hvis vi har lavet vokaler på en sang, så kan jeg godt lige tilføje en enkelt lyd eller to herover. Og så enten bouncer jeg det bare direkte ud herfra, når det så skal videre til mix, eller også så bouncer jeg det ud herfra og smider det tilbage på PC'en. Så jeg har sådan lidt, det er en meget kompliceret måde at gøre det på, men det er, sådan, det er den rigtige måde for mig at gøre det. Så det har jeg bare vendet mig til at gøre. Så som man også kan se her, så har jeg nogle hi-hats herover, der er sådan klippet lidt i stykker og sådan noget. Jeg prøver lige at lukke dem op herover. Det vi så gjorde til part 2 af sangen, det var, på det her tidspunkt havde Oliver allerede indspillet på sangen. Og så tog jeg sådan et eller andet sted, hvor han siger A, og samlede det, og ligesom valgte at basere beat nummer 2 ud fra det. Så jeg tog sådan et A og pitchede ned her, det lyder sådan her. Det er meget dybt, men så samtidig har jeg så også en, der er lidt mere lys i det. Det lyder sådan her. Nu kommer den dybe igen her. Det er sådan meget, meget anderledes, men det giver sådan en god ambient stemning. Og sådan, jeg synes, det er en meget fin kontrast til det første beat, som var lidt mere plain melodisk, hvor det her det bliver lidt mere svævende. Jeg kan godt lide at bruge vokaler til at altså, ligesom få dem inkorporeret i mine beats på en eller anden måde. Der er mange forskellige måder at lege med vokaler. Man kan både pitch dem på alle mulige sjove måder, og man kan reverse dem. Der er alle mulige, altså uendelige muligheder, så derfor kan jeg rigtig godt lide at bruge vokaler. Jeg kan også godt tit lide, at hvis jeg hurtigt skal lave et eller andet, så har jeg en masse projekter fra tidligere sange, jeg har lavet, så går jeg måske bare ind og henter nogle vokaler derfra, og så kan jeg ligesom hurtigt manipulere dem til et nyt beat ved at pitch dem og filtrere dem osv. og lave sindssygt mange forskellige ting ud af det. Så det kan jeg rigtig godt lide, ja. Det er rigtig sjovt, når man så sampler noget fra den sang, man er i gang med at lave. Eller sådan. så det synes jeg har fungeret meget godt til beatet her. Udover de der Oliver-vokaler, så spillede jeg så nogle keys henover. De lyder sådan her. Og så har jeg eksporteret dem ud og reversede dem, sådan så de spiller i omvendt rækkefølge, og det lyder så sådan her. Og ud over det, så har jeg taget, jeg tror det er den samme, den her, hvor jeg bare har gjort det dobbelt så hurtigt. Det lyder sådan her. Når man laver sådan nogle reverse lyde der, så giver det bare en eller anden sådan god ambient stemning, og det efterlader rigtig meget plads til artisten. Det er ikke sådan et beat, der er lavet til, at det bare skal være det fedeste beat i verden. Det er meget sådan, hvad skal man sige, det danner en god kulisse rundt om en rapper. Og det efterlader rigtig meget plads. Jeg tror også, når rapper hører sådan nogle her type beats, så får de mere lyst til at gå lidt mere i dybden med de ting, de siger, sådan, frem for et eller andet mega hårdt beat, hvor man bare skal spille sej på det. Sådan. Så helt klart med de her reverse keys og den her det her vokalsample, der synes jeg, at der var sådan et rimelig godt grundlag for, hvilket type beat det var. Og det lyder sådan her samlet. Det
det næste, jeg så lavede, det var trommerne. Og det er lidt sjovt, fordi det kører faktisk samme tempo som første halvdel af Livet Lang, Lyng og Kort, men det er bare dobbelt så langsomt. Det vil sige, tempoet på projektet er det samme, men jeg har bare rykket trommerne, sådan, så lille trommen den ligger på 3, i stedet for at den ligger på 2. Så det hele er blevet dobbelt så langsomt, kan man sige. Men trommerne, de lyder sådan her. De er også rimelig simple på det her beat. Der er sådan en hi-hat, fordi nu var der hele den her reverse-stemning i beatet, så den tænkte jeg, den skulle også flippes, så den lyder sådan her. Hvor den normalt, så ville den lyde sådan her. Så den er blevet omvendt også. Og så har jeg sådan et simpelt rimshot her. Og et hårdt kick. Og så har jeg sådan nogle små hi-hat fills hernede. Det er som en almindelig hi-hat, som ikke er reversed. Det lyder sådan her. Og i en helhed, der lyder trommerne sådan her. Og hvis vi spiller det hele sammen, så lyder det sådan her. Jeg kan meget godt lide, at det har det der bounce, hvor det er sådan, det er som om alt stopper på et slag, hvor den siger bum, tik tik, og så starter det op igen. Det synes jeg er meget fedt, den måde. Jeg tror, at med det her beat, der kunne jeg bare, jeg kunne ikke tænke på flere ting, man kunne have tilføjet, fordi jeg synes, det ville rode for meget. Så det er altid godt at bare holde det så simpelt som muligt. Efter jeg har lavet beatet færdigt her, så har jeg så smidt det over i Logic, og der har jeg tilføjet nogle flere effekter. Der er noget movement, som er sådan noget filter, der gør, at lydene bevæger sig lidt mere, og så er der noget flanger på, også bare som får tingene til at lyde anderledes. Fordi igen, det er så simpelt et beat, at jeg havde ikke lyst til at tilføje flere lyde, men jeg manipulerede bare de lyde, der var der i forvejen en lille smule. Så til sidst så lyder det der, de der keys, de lyder sådan lidt anderledes her. Det er sådan rimelig simpelt, men igen, det er også det er en sang, hvor Oliver han shiner rigtig meget, så det er... Det er ikke altid, at man skal sådan overdo it vildt meget med de der produktioner. Vigtigt for musikscenen, det kunne lige have sagt sig selv. De tror, at de konkurrenter, men det er bare en bagatel. De vil gerne snakke, men vil aldrig bakke det selv. Har sagt, der kun en af mig, men der er så mange af dem.